Så her ser vi vores nye metalprinter. Og med vores nye metalprinter kan vi printe i rustfristål, titanium og andre metaller, som fungerer egentlig meget ligesom alle andre 3D-printer med den byggeoplæg for dag. Og det giver os nogle designmuligheder, nogle designfriheder til at lave komplekse emner med blandt andet cellestrukturer og lettere konstruktioner. Nu har vi et eksempel her, som er en holder til et elektronikprint, vi har her, til et forskningsprojekt sammen med Ceramic Speed, hvor det her print skal også på plads og tage vibrationerne fra maskinen. Og hvis man laver det i plastik, så er der for stor dæmpning i, så vi kan lave det i metal. Og nu er det her et simpelt første skud på emnet, så det er en let, eller det er let nok nu, men vi kan lave det meget lettere. Vi kan lave det hult, vi kan bruge cellestrukturer i, og lave andre optimeringer på den her. Og noget af det, vi kan med vores 3D-printer, det er, at vi kan tage flere mindre komplekse dele, sætte det sammen til mere kompleks del, og lave til sammen et bedre og lettere produkt. Vi kan lave kompleksiteten billigere på den her printer. Vi kan lave ting her, som vi ikke kan med traditionelle produktionsteknologier. Så vi ser helt klart det her lidt som en satsning i fremtiden, fremtidens produktionsteknologier. Og vil gerne både lære unge dygtige ingeniører at bruge den, og samarbejde med industrien om at lave fremtidens industrielle løsninger.